At sejle om efteråret er i nogle tilfælde, eller selvfølgelig klart, mere besværligt end at sejle om sommeren. Vejret det er mere ustadigt, og for os, der har vi jo ikke de her lange ferieperioder. Vi er fri i weekenderne, ikke? Og så skal vejret altså være til det, før vi tager afsted. Men vi tager simpelthen ikke båden op, før at vi når til november, fordi altså hvis der bare er 1 eller 2 gode dage derude, ikke? Så er det jo spild, at båden den står på land og glor. Så når vi er helt sikre på, at det gode vejr det er forsvundet, jamen så ryger båden på land. At tage på weekendture er for os super vigtigt, ikke? Vi får mulighed for at komme ud i naturen, og lad os være ærlige, i vinterhalvåret, vi sidder meget indenfor og glor på det dumme fjernsyn, ikke? Og personligt har jeg det sådan, at i vinteren, der arbejder jeg ekstra meget, for så at have mulighed for at holde noget fri om sommeren. Så det bliver meget arbejde at sidde på sofaen og glo. Så er der selvfølgelig nogle små projekter og sådan noget, men det sjove er jo at komme ud og sejle. Hvis sejlads står i hov, får jeg dækket om vinteren ved at sejle match race en gang om ugen. Vi er en familie på 3, der har en båd, som vi elsker at sejle i. Med filosofien om, at de store oplevelser venter lige rundt om hjørnet, sejler vi ud for at møde dem. Det er tid til at tage på tur med Klan. Vi udnytter båden alle de weekender, vi kan komme til det. De weekender, hvor vejret er for dårligt til at sætte sejl, bliver vi i havn og har hygge i båden. Vi sejler til en af vores nabohavne i Køge Bugt. Det bliver Moset Havn i øsende regnvejr. Vi går på opdagelse på det gamle mosede fort og kommer gennemblødte tilbage til en varm kop kakao i båden. Vi har den her weekend ramt en af de weekender, hvor vi har fri, og samtidig med, så lover de faktisk, at vejret det skal blive ganske anstændigt. Vi er stået tidligt op for at sejle fra Brøndby af og så mod Skanør. Og vejret det lover svag vind og omkring 15 grader stort set døgnet rundt, og ikke nogen regn. Så vi stod op klokken 5, og nu tøffer vi meget, meget langsomt afsted for Genakkeren. Og nyder det. Der er brød i ovnen, og lige om lidt, så skal det ud, og så bliver det lækkert. Mens folk rækker bådene af, er vi stort set de eneste gæstesejlere i havnen. Vi går ofte på ture langs stranden. Om aftenen hygger vi os om læ med at lytte til podcast og spille brætspil. Nu vil du få at vide, en cigaret tager 5 år at nedbryde vandet. En ispapir tager 20 år. Og tyggegummi tager 25 år i vandet. Og i vandet er coladåser 500 år. Og glas af
1 million. Bam, bam, bam. Vi er på vej på efterårsferie. Det er første gang nogensinde, tror jeg, at vi er ude at sejle i efterårsferien. Som regel der plejer jeg at være på arbejde i efterårsferien, men i år der havde jeg det meste af efterårsferien fri. Og vejret det er lækkert, så vi udnytter det til den sidste sejltur, det må vi nok erkende. Så er det slut efter det her. Nu vil vi sejle en tur nordpå, op igennem Øresund til Hornbæk, hvor vi vil være nogle dage. Så bare slappe af og nyde efterårsvejret. Nu gælder det bare om at få sejlene op, og så kommer der ud af. Vi sidder her i efterårsferien og er på vej på en lille tur på en lille uge. Vi er på vej ud af Køge Bugten lige nu og har den smukkeste solopgang i baggrunden, selvom klokken snart vil være 10. Den giver den flotteste lyserøde farve, og så står solen, I kan ikke se det i det her klip, men solen den står faktisk og er helt rundt op på himlen. Det er rigtig smuk syn. Så det er bare skønt at kan nyde det. Den årets sidste sejltur. Vi er ankommet til Landskrona. Vores båd er lige lagt til. Jeg er ikke derhenne. Så har vi lige lagt til. Vores båd ligger lige herhenne. Nu er vi på vej hen og betale vores bådpenge. Hvad hedder det? Havnpenge. Og vi har lagt os til Landskronas lystbådhavn, så der ligger faktisk helt ude. Lige herude, cirka 50 meter henne, der har vi stranden. Og lige foran, hvor der står byens varetegn, så der er et kæmpe vandtårn. Paddehatteform, lidt ligesom, det ligner faktisk mest det i Roskilde og ikke det i Køge. Men det er den svenske version. Så ankommet efter, hvad var det, 5 timer sejlads fra Brøndby. Og det gik stærkt med vind, med strøm og med bølgerne. Vi var på et tidspunkt, hvad var det? 9,5 knop vi var oppe på. Og vi lå med et snit på cirka 7 knop hele vejen. Så det er til at leve med. Det hedder ikke knop, det hedder ikke sømil. Nej. Så knop. Det var så første nat ombord i efterårsferien. Og vi har heldigvis nogle gode soveposer ombord, så vi har overhovedet ikke frosset. Så vi har ikke haft noget varme til at køre, men til gengæld har vi en affugter, og den står og kører hele natten. Det gør så, at vi har faktisk ingen fugt i båden overhovedet. Det gør, at det er mere rart at være ombord, fordi ellers vil alt være vådt. Så nu sidder vi bare og venter på, at brødet det bliver færdigt og slapper af. Eller jeg slapper i hvert fald af, fordi at Sasha, hun har taget sit arbejde med på ferien. Og det er jo rart, hvis man har en hjemmearbejdsplads, og man så kan, selv bestemme, hvor hjem er. Så hun sidder og passer sit job, lige når det er, vi ikke sejler. Er det hyggeligt? Ja, det er jo arbejde. Ej, det er fint. Det er en frihed under ansvar, der er god at have med sig, når man arbejder.
Jeg hopper lige tilbage i mit arbejde, hvis det er okay. Hvad er ingen smil? Dennis, sejlskib, eller ikke sejl, undskyld. Dennis, kan du vise, hvor mange fiskere der er på søen lige nu? Var det bedre? Det ligger lige på østsiden af Ven, som jo de fleste kender som et sted, hvor der er rigtig godt at ligge og pilke, ikke? Og det burde vi måske også godt gøre, men vi vælger at sejle videre. Og frem for at hive sejlet ned og så begynde at finde fiskegræd frem, så fortsætter vi mod Hornbæk. Men det ser ud til, der må være noget om det, for de ligger i klumper her. Og det er ikke meget, de flytter sig, så der må være nogle fisk. Hvad skal jeg finde nummer? Nu er vi nået et godt stykke op i Øresund, så hvad sker der nu? Lige nu skal vi igennem her, hvor færgen er. Det hader jeg. Fordi jeg synes, det er svært at finde ud af, hvordan det er, de ligger og sejler. Jeg er glad for, at jeg har den der ES, så har jeg sådan ligesom lidt en følgesvend til at kunne regne ud, hvor tæt jeg kommer på de der enkelte færger. Ja, det er svært. Foran logoet. Slut.